aften YouTube, hvilket det er nu. Faktisk mere eller mindre nat. Klokken er 1 om natten, og jeg vil i gang med at lave nogle små ting rundt omkring huset. Hvorfor? Fordi jeg får gæster i morgen. Inden jeg starter det her klip, vil jeg gerne lige have lov at sige noget, som jeg ved ikke, hvor jeg skulle putte den hen. Jeg ved ikke, hvordan jeg skulle lave det eller noget som helst. Men jeg vil bare gerne have et Jordan tandbørster. Lige vågner lidt op og kommer i gang med at lave dem her igen, fordi jeg savner dem. Det er en af de bedste tandbørster, jeg nogensinde har haft, og jeg har altid købt de hårde. Så skulle der være en tandbørste, Jordan tandbørste maker, der sidder derude og kan finde ud af at kontakte de højere personer, så må jeg gerne begynde at lave dem her igen, og gerne i hård udgave. Jeg har aldrig nogensinde haft så god en tandbørste før. Og hvorfor? Det er fordi, den har så lille dejlig hoved, så den er nem at have ind i munden. Jeg er på vej i seng, for i morgen der skal jeg have gæster. Og hvad er det for en gæste? Jo, nu skal du høre. Det er dem fra vejen af. Vi holder lige en lille vejfest. Og jeg sidste år trak et nummer, som gjorde, at jeg skulle være en del af arrangørerne for vejfesten i år. Så i morgen, der kommer der folk her i mit hus. Så inden jeg starter det klip her, vil jeg bare lige sige, Jordan Tandbørster, kom i gang! Producer dem her igen, tak. Gerne i hård udgave, så vil Brian blive glad. Så kan I lige få en like inden på facen af mig. Hvis I gør det altså, så får I ingen likes. Jeg vil til i seng, så jeg er klar til i morgen, hvor der kommer gæster. Vejfest. Så kommer vejfesten. Den kommer her. Jeg vil faktisk gerne have haft kameraet med op ved Louise og Jesper, som er dem, som er medarrangører af det her. De var også arrangører til det sidste år. Og i år, der er jeg så også en del af. Så det kunne have været fint nok lige at have haft kameraet med op, og så kunne vi lige have siddet og kigget på de der ting, vi nu snakker om, vi skulle have brug og have med og så videre. Men det fik vi ikke gjort, fordi jeg tænkte, kamera, mobil og alt muligt, det lå lige hjemme, så vi havde fokus på det, vi skulle. Mens vi var deroppe, fordi jeg vidste, at Louise hun skulle noget efterfølgende. Så jo kortere tiden vi var om at planlægge, jo bedre! Så jeg vil faktisk smutte ind min seng. Der. Og så vil jeg sove til i morgen tidlig. Så skal jeg op igen og gøre yderligere ting omkring mit hus. Fordi jeg skal stadigvæk have sat bord udenfor, jeg skal stadigvæk have sat stole udenfor, jeg skal stadigvæk have sat noget plastik op ude foran en præsending, så det ikke blæser ind, fordi vi holder det nemlig ude i garage og carport. Så nogle af de her borde her, de skal lige udenfor og bruge bare i morgen, og der kommer gæst. Så nu vil jeg starte med at sige, sov godt, vi ses i morgen tidlig. Og for dig, der følger med, jamen så er det jo bare lige om split sekundagtigt. Vi ses! Jeg vil bare lige sige, at gæsterne er kommet. Jeg var stresset. Jeg tror ikke rigtigt, at det her bliver til noget. Skål! Skulle det blive til noget? Det tror jeg ikke. Der er bare fest. Vejfest. Ude i min garage. Carport. Hey YouTube. 22.45. Gadefesten kører stadigvæk. Eller vejfesten, er det nok nærmere. De første er gået hjem. Jeg har forsøgt at lave, og jeg mener forsøgt, at lave flødestuede kartofler. Og det synes jeg ikke selv var en bragende oplevelse. Så var det godt, der var salat og kartoffelsalat. Tak til det andet hold, som var med til at hjælpe mig. Vi er jo to personer, der er sammen om det her. Det er som regel to forskellige husstande. Det jeg så vil sige her, det er, vejfesten er stadigvæk i gang. Nogle af de første er gået hjem, og klokken er 22.46. Og det er sådan set bare det. Jeg tror, at skismækret det bliver til at rette mig andet end det billede, jeg har lavet. Det bliver nødt til for en gang skyld kort indslag. Hey, vejfesten. Så ved jeg det. Skål. Glædelig baghjul, godt nyt hår og knaldgod påske. Pisk en pinse, og pas på jer selv. Skål! Klokken er 11:05, og chokerende nok, så fortsætter vi faktisk. Det havde jeg sådan set ikke, at jeg ikke regnede med. Det havde jeg faktisk ikke. Så det kom til min show. Det gjorde det faktisk. Skål! Endnu en gang. Jeg synes, det er 2 timer siden, jeg var inde på en drink sidst. Jeg skal pludselig med at lægge mig til. Er det 22.45? Yes. En time kan til sådan. Skål. Men der sker ikke rigtig noget. Jeg sidder stille og roligt og snakker. Nu er vi tilbage. De mest nærliggende. Derovre. Ja. En dernede fra, så en derovre. Yeah. Vi kører. Nu er den 6 minutter over. Ej, det er en stille og rolig fest. Vi sidder og snakker, sidder og hygger, stille og roligt, ned på jorden. Så det er jo bare lige det, jeg vil sige. Ja, det var det. Det plejer jeg altid at gøre. Jeg må bare lige sige. Så det gider jeg ikke sige. Det kan jeg sige. Det var det, jeg vil sige. Nej. Skål.
god blanding. 12 minutter over 1. Vi sidder 5 mennesker tilbage. Og jeg tror sidst, da jeg tjekkede ind, der var den 7 mennesker, 8 mennesker tilbage. Vi sidder 5 derude nu, og der er 8-3, så det er 8. Vi sidder 8 mennesker på det tidspunkt. Det er bare helt nede på jorden. Musikken brænder ikke engang derude af. Det er stille og roligt. Så det bliver en tidlig seng. Jeg bliver ved med at kigge på det ur. Ja, det bliver en tidlig seng. Og som jeg sagde, det bliver en tidlig aften. Det er klokken er nu 1:18. Ja! Så det var en kort udgave af en vejfest. Er det spændende? Det tror jeg ikke. Kan det bruges til noget? Det tror jeg heller ikke. Jeg tror, jeg går hjemme til at rydde op, fordi det er alt for tidligt, men jeg regnede med, at jeg skulle op til klokken og have mega tømmermænd i morgen og alt muligt, fordi der bare var folk til klokken. Men nej, så jeg giver mig til at rydde op. Det tror jeg bare, det er vejen frem. For fjerne flasker og sætte stolen på plads. Og jeg tror ikke, jeg kan slæbe det ene bord ind. Det tror jeg ikke. Men jeg kan slæbe det bord ind, der hører til ude på terrassen. Og så kan jeg slæbe stolen ind dertil, stole herind til, stole derud til, og en ind i den der. Og så har vi, så kan jeg stavle de andre, der ikke hjælper, men dem mine samarbejdspartnere. Kan jeg så stavle deres stole, gør det klar til, at de kommer og klapper pakker. Og så var det sådan set en gadefest. Vejfest. Tja. Nem omgang, må jeg skulle nok sige. Det havde jeg faktisk ikke regnet med. Jeg regnede med, at det var sådan, klokken 3, og så begyndte jeg sådan at sidde og kigge lidt på klokken. Hvad skal vi? Skal vi snart tage hjem, eller hvad? Nej, det gjorde de selv. Klokken er 9. Klokken er kvart over 1. Nå, så går vi hjem. Det giver vi ikke. Jeg ved godt, jeg ikke har barberet mig. Jeg ved godt, jeg ikke har klippet toppen og sådan noget der, men jeg synes faktisk ikke, jeg lugter. Det kan godt være, de andre havde en anden mening omkring det. Så der er en YouTube. Klokken den er 2:52. Og jeg går i gang med at rydde op. Klokken er nu 14 minutter over 4, og jeg er færdig. Et stykke spejfest. Holdt, overstået, pyntet op og rykket ned. Det er rimelig godt gået. Så lige små ting til i morgen. Sådan noget som, jeg skal for eksempel have sat, jeg skal have flaskerne på plads, jeg skal have lys væk og sådan noget. Det er sådan små ting. Tager væk som en oprydning eller en del af oprydningen. Ja. Tak fordi du så med. Tak fordi du smutter herind forbi og bruger lidt tid. Nu var det her ikke et fantastisk langt klip, eller et fantastisk vildt klip, men det var det. Og det er også noget. Og kort skal det være en gang imellem. Andre synes, de skal være lange, så det er jo sådan svært at gøre alle glade og alle tilfredse. Men tusind tak, fordi du kiggede forbi. See ya. Take care. Cheers. Adios, amigos. Bye bye. Oi. Fordi nu er jeg på vej i seng, og hvorfor er det? Det er fordi i morgen. Hvorfor er det? Skal jeg altid stille et spørgsmål? Skal jeg stille et spørgsmål? For i morgen? Tja, så bliver klokken 14 minutter over 4. Og jeg er delvis, eller jeg er færdig. Så det...